Så kan man se græsset igen efter årets vinter. Og det er jo et godt tegn på, at nu er det ved at blive forår. Og når det bliver forår, så kommer vi også tæt på påsken. Men udover at det er højsæson for boligsalg, hvad er det så egentlig lige påsken går ud på? Hvad er det egentlig vi som kristne, eller levende i en kristen kultur, rent faktisk fejrer i påsken? Indenfor, der pynter vi op og holder fest. Vi inviterer gæster, og vi spiser og drikker, og har det hyggeligt sammen. Men nu vil jeg prøve at fortælle dig præcis, hvad det er, vi som kristne fejrer, når vi fejrer påsken. Det hele starter Palmesøndag. Det er søndagen før skærtorsdag. Det var den dag, hvor Jesus han red ind til Jerusalem. Og der smed de palmegrene foran ham, da han red på æslet ind der, og råbte Hosianna. Så det er Palmesøndag, og det er søndagen før skærtorsdag. Og de fleste af os, vi opdager ikke den her helligdag, fordi den ligger på en almindelig søndag. Så det er kun folk, der rent faktisk måske plejer at komme i kirke, som lægger mærke til Palmesøndag. Men det er altså søndagen før skærtorsdag. Det næste, der så sker, det er jo så skærtorsdag. Og skærtorsdag, det var, der skete mange ting skærtorsdag og natten fra torsdag til fredag til langfredag. Blandt andet nadveren, som var den pagt, Jesus han lavede med disciplene. En anden ting var også, at han vaskede disciplenes fødder. Skær betyder rent faktisk ren, så derfor har det en tilknytning til det her ritual. Og den sidste ting, som sker skærtorsdag, det er, at Jesus beder uden for Jerusalem, hvor de går ud efter nadveren, beder til Gud, og han har jeg vil ikke sige, at han har en kamp her, men han har i hvert fald en dialog med Gud omkring den opgave, han skal til at gå ind til, hvor han går sin egen død i møde. Og så er det selvfølgelig langfredag. Langfredag er lang, fordi det er en dag, hvor det var sådan, at Jesus han blev sendt fra Herodes til Pilatus og tilbage igen. Og det var også den dag, hvor han blev pisket. Men det, der selvfølgelig var det allermest grufulde, der skete den fredag, og hvorfor den hedder langfredag, det var naturligvis, at Jesus han blev korsfæstet. Og korsfæstelsen kender de fleste af os selvfølgelig også. Men det aller vigtigste, eller jeg ved ikke om det er det vigtigste, men en anden ting, der er meget fantastisk omkring hele den historie her, det er, at Jesus han genopstår igen påskemorgen på den 3. dag efter han er død. Og det giver alle kristne håb om, at vi alle sammen skal genopstå, og det siger Jesus også flere gange. Både efter han er genopstået, der er han faktisk sammen med disciplene i 40 dage, inden vi kommer til Kristi himmelfartsdag. Så måske også helt frem til pinsen, kan vi faktisk sige en del af påsken. Men det vil vi gå igennem her. Så påsken, det starter Palmesøndag, skærtorsdag, langfredag, påskemorgen, hvor han genopstår. Og det er sådan set det, som de kristne, de fejrer, når vi fejrer påsken. Men. Det viser sig rent faktisk, hvis man så begynder at læse det nye testamente, som jeg engang gjorde ren skær nysgerrighed, inden jeg blev kristen. Så står der, at de var kommet til Jerusalem for at fejre påsken. Og det undrede mig da en del, hvad folk de rent faktisk, det undrede mig en del, hvorfor man allerede fejrede påsken lang tid før, at Jesus han var død. Så hvad er pointen, eller hvordan er sammenhængen i alt det her? Og sammenhængen, den er, og der skal vi helt tilbage til Moses. Vi husker alle sammen historien om, hvordan Moses han udfriede folkene fra Egypten. Og det gjorde han jo blandt andet i forbindelse med det her med de her 10 plager. Og den 10. plage, det var jo døden, som kom og tog alle førstefødte. Men der havde Gud så givet Moses besked på at sige til hebræerne, at de skulle slagte et lam, og så skulle de smøre blodet på dørkarmene. Og hvis de gjorde det, så ville døden gå forbi der, så ville døden vide, at det her er et sted, som tror på Gud, som har lyttet til Gud, og som vil følge hans vej. Og påske, jeg tror på hebræisk, der er det noget med, at man også kan sige påske eller sådan noget af den stil. Og det betyder rent faktisk forbigåelse. Så døden gik altså forbi
der hvor det var sådan, at hebræerne de havde slagtet et lam og smurt blodet på dørstolpen. Så det er faktisk den første påske, som sådan, og påskens måske oprindelige betydning. Og derfor sætter det selvfølgelig selve Jesu korsfæstelse i et endnu skarpere lys. Fordi at på Gamle Testamentets tid, der ofrede man lam og alt muligt andet. Hvis man selv havde begået synd, så for at sone med Gud, så blev man nødt til at ofre et dyr. Og ved at ofre det dyr og lægge hånden på det, så tog det dyr, som var uskyldigt, din skyld. Og på Jesu tid, der var det her så blevet til nærmest en forretning, der kørte op ved templet. Nå, så kunne man komme op, og jeg lavede det og det, og så på vej ind i templet, der købte man 2 duer eller et lam, eller hvad det var, man skulle bruge, for at lave sin offring, for dermed at få soning med Gud igen. Og det er også der, hvor Jesus han ravser templet, og siger, at min fars hus skal ikke være en røverkugle. Men hvis vi lige kigger på Jesus på korset, som også blev kaldt det lydefri lam, så er Jesus nemlig lige præcis Guds endegyldige offer. Det er slut med at ofre dyr og alt muligt i stedet for. Han har selv sendt Jesus, sin egen søn, for at dø en grufuld død på korset. Sådan så vi mennesker, ikke ved at ofre dyr eller igennem vores egne gerninger, men alene ved at tro på, at Jesus Kristus, han døde på korset for mig, for at tage mine synder, sådan så jeg kan kigge op på Jesus og sige, Jesus har sonet for mig. Alene ved at tro på, at Jesus Kristus har gjort det, så kan jeg få fællesskab med Gud igen. Så det er påskens oprindelige mening og betydning.